Geværholderen er en rigtig smart, fix ting, du kan tilkøbe til dit, øh, din jagtstige. Du har mulighed for at hænge din rifle ved siden af skydebøjlen, så du nemt kan tage den op og afgive skud. Men samtidig behøver du heller ikke at skal sidde med jagtriflen i flere timer, mens du er i tårnet. Du kan også bruge øh, geværholderen til at hænge dit, øh, din kikkert eksempelvis, så du ikke skal sidde og bevare det. Så en rigtig fix ting til dit øh, skydetøj. bræk.